Velkommen til Møller Damgaard Gastro i nye lokaler, men med det samme høje gastronomiske niveau, I kender. I år har vi lavet en nytårs takeaway menu med 4 retter. Der er hummer, der er tun, der er okse, og vi slutter af med en dessert med masser af chokolade og passion. Vi har selvfølgelig lavet en udførlig instruktionsvideo som altid, så det er lige til at gå til. I kan være der både i køkkenet og for jeres gæster og forhåbentlig få en super nytårsaften. I år har vi sørget for endnu flere lækre tilkøbsmuligheder til jeres nytårsmenu. Kaviar med pisket creme fraise, smørstegte blinis, der er vores traditionelle sprøde snacks med dip, der er kransekage til kl. 12, og vi har selvfølgelig sammensat en tilpasset vinmenu, men også åbnet op for udvalgte vine fra vores eksklusive vinkælder og til helt favorable nytårspriser. Så klik på linket herunder og besøg vores hjemmeside og se, hvad vi har at tilbyde til jeres nytårsaften. Og så er der ikke så meget andet at sige, end at jeg håber, at vi må være med til jeres nytårsaften og gøre den en lille smule bedre. Godt nytår! Skål!